Kort og godt hedder en reklamefilmskonkurrence, og den løber over hele 2007. Og første præmien er 100.000 kroner plus retten til at få sin reklamefilm produceret og sendt. Og her er manden bag ideen, Tommy Dus, velkommen. Hvad skal man gøre for at være med i din reklamefilmskonkurrence? Jamen det er kort og godt, det er faktisk temmelig simpelt. Man skal producere en idé til en reklamefilm, som man enten kan vælge at producere som en reklamefilm, det vil sige at man tager sit videokamera, og så filmer man sin originale idé. Eller man kan vælge at tegne et storyboard, eller man kan bare beskrive sin idé med ord, så kan man indsende det til konkurrencen, og så man deltager. Idé, altså den hiver man jo ikke bare lige sådan ned fra luften af. Hvad skal det være idé omkring? Det skal jo være idéer til reklamefilm for de 25 virksomheder, som har meldt sig til konkurrencen. Til konkurrencens første kvartal. Det er sådan, at der er 25 virksomheder, som dyster om at få lavet den bedste reklamefilm i første kvartal, og så fremdeles i anden, tredje og fjerde kvartal, så vi har så ledt efter 100 virksomheder, hvor vi har fundet 55 indtil videre. Så der er altså en række virksomheder, som har sagt ja til, at de vil gerne lade sig reklamere for. Lige præcis. Og så skal man altså komme med en god idé. Ja. Jeg ved, at du har sådan taget en film med, vi lige skal se lige om et øjeblik. Vi skal lige høre, hvad vil du fortælle om den? Hvad er det? Hvorfor er det, vil du gerne vise den her? Jamen, den her film er interessant af flere årsager. Filmen blev lavet som en lille opvarmningskonkurrence for konkurrencen, kort og godt. Så reklamefilmen, vi ser lige om lidt, det er en reklamefilm for reklamefilmkonkurrencen, kort og godt. Det jeg vil sige om filmen, det man skal lægge mærke til, det er, at den produktionsmæssige kvalitet af den her film er ikke specielt høj. Men ideen og originaliteten i den her film er faktisk på nippen til at være genial. Genial. Ja, det synes jeg faktisk. Det vil jeg faktisk godt sige. Ja, er det dem, Post? Ja, goddag. Goddag. Har de noget til mig i dag? Ja. Jeg har taget kort med til dig. Nej, kort og godt. Ja, tak, det går fint. Nej, jeg siger kort og godt. Ja, tak, det går fint. Hvad med dem? Ja, det går. Kort og godt. Det handler om en reklamefilm. Godt, hvad? Det handler om en reklamefilm. Det handler om en reklamefilm. Du sagde til mig lige før, at du faktisk synes, den var virkelig genial, og den bliver mere og mere genial for hver gang du så den. Hvorfor er det? Fordi den er jo meget primitiv, og 2 mænd, der står og er helt gakket. Ja, to mænd, der står og er helt gakket og siger faktisk ikke noget. Nej, de siger det samme hele tiden. De siger det samme hele tiden, men en af de mål, som der er med at lave reklamefilm, det er, at reklamefilmen skal huskes. Og den her bliver husket. Dels på grund af den meget, meget absurde stil, musikken, og så det her retro Morten Korkske stumfilmsagtige image, som den ligesom forsøger at tage med sig ind. Men det, der er rigtig, rigtig godt med den her, det er, modsat alle de andre reklamefilm, som kom til vores lille opvarmningskonkurrence, de andre reklamefilm, vi har forsøgt at fortælle alt det, kort og godt kan. Og det kan man ikke fortælle på 40 sekunder. Og en virksomhed, som skal ud og reklamere for et produkt eller for virksomheden, kan man jo heller ikke fortælle på 40 sekunder. Så derfor må man vælge noget fra, og dem her, de er så valgt at barbere alt fra. Og de appellerer faktisk blot til vores nysgerrighed ved at fortælle, at det handler om noget med reklamefilm. Og så ved vi faktisk ikke mere. Og det er med til at stille vores nysgerrighed. Det vil sige, formodentligt, nu er jeg jo selvfølgelig insider, men hvis man ser den ude i stuerne, så vil jeg tro, at man vil få lyst til at vide mere om produktet, som jo så er kort og godt. Og så kan man gå ind på hjemmesiden og se mere om reklamefilmskonkurrencen, og det er det, der er hele formålet. Ja, og man kan blandt andet også se filmen igen, hvis man gerne vil. Så kan det være, at man får det på samme måde som dig, og man også synes, at den bliver mere og mere genial for hver gang, man ser den. Der er også noget velgørenhed i det her. Det må du lige komme ind på. Det er der, fordi at, det kan godt være, at man får en god og original idé, men det koster rent faktisk penge at deltage. Og det gør det af mange forskellige årsager, men hovedårsagen til, at det koster penge at deltage, det er, at man skal mene det. Man skal ikke bare finde på en eller anden sjov idé og sende den ind til konkurrencen, fordi der sidder selvfølgelig en masse ressourcer, som skal sidde og vurdere de her film. Så derfor er det sådan en lille slags forcensur. Så hvis man ikke vil betale de 100 kroner, det koster at indsende et bidrag, jamen så
så er den sikkert heller ikke det der. Og hvordan kommer pengene ind? Jamen det er sådan, at de 100 kroner, de går delvis til en forhøjelse af førstepræmien, og delvis til velgørenhed. Det er sådan, at vi støtter 4 velgørenhedsorganisationer i konkurrencen, og de her velgørenhedsorganisationer, de er også deltagende på lige vilkår med de andre virksomheder. Men når vi overrækker checken den 19. april 2008, jamen så er der en check til 4 velgørenhedsorganisationer. Plus til en vinder, der får 100.000 kroner for den bedste idé. Bestemt. Du skal tak, fordi du kom her. Tak skal du. Ja, er det dem, post? Ja, goddag. Goddag. Har de noget til mig der? Ja, jeg har taget kort med til dig. Nej, kort er godt. Ja, tak, det går fint. Nej, jeg siger, kort er godt. Ja, tak, det går fint. Hvad med dem? Ja, det går. Kort og godt. Det handler om en reklamefilm. Godt. Det handler om en reklamefilm. Det handler om en reklamefilm. Godt. Beregningsegenskab